Okay. Texting my mans when he's in the gym. What you hitting today? What's the pump looking? Se, det er jo sådan en supportive tøs, der man skal bede om. Foot reveal. Let's go! Just kidding. Foot reveal. Let's go! Just kidding. Foot reveal. Okay. Andrew. Let's clean cook and eat a soft shell turtle. Nej, du har ikke spist den. We're gonna mix all the garlic with the meat here. Nein! So just a small chunk like this, and spread it out a little bit, and then you just take it, you just fold it up like this, and then continue rolling. It's incredible. Nein! I personally don't drink beer, but it's not because of the white trash thing. I think it's a whole bunch of calories, and it's a whole bunch of estrogen for no reason. You don't need to go down that route. If you're really gonna drink alcohol, which you shouldn't, but obviously we have vices, you should stick to spirits. Stick to vodka if possible. Think about it, bruv. The Russians are strong. You want to fight a Russian dude? No. What does he live on? Vodka. Want to fight a Russian dude? Altså, jeg tror ikke, russisk militær, de, altså, der er bare rigtig mange russer. Jeg tror ikke, det er, fordi de sådan individuelt er stærk. Jeg tror faktisk, individuelt, så fatter de ikke særlig meget. Men det er bare, fordi der er så mange af dem, så du ved, sådan overtal. I'm like 100 and something kilo. Women aren't as big as me. You're like a 55 kilo female. I will pick you up with one hand by your titty. Body slam your ass. Jeg forstår ikke, hvorfor er der så mange clips af Andrew Tate, der ligger så akavet i en eller anden seng. Han er en 10'er, men han danser alene på floor. Så er han en 6'er. Han er en 8'er, men han bliver afvist i døren. Så er han et 4'er. Ej, hvad er nogen, der gav, at vi bliver afvist i døren? Han er en 9'er, men han har svedplet under armene. Så er han en 5'er. Hør her, svedplot under armene, det betyder bare, i stedet for fucking deres lazy asses, at man faktisk kan gå ud og lave noget. Han er en 8'er, men han gik ned til shots. Så er han en 6'er. Han er en 8'er, men han er ikke bror. Så er han en 4'er. Yikes. Der er ikke nogen kvinder, der har et bord. Altså, der er vildt tøser, der fucking flytter ind i deres fucking lejlighed. Uha, så sidder de fucking spiser på gulvet. I deres egen lejlighed, ikke engang i byen. Society of Andrew Tate's president. This steak has been dry aged with the hottest sauce in the world, and we're gonna cut into it. Starting with a well-marbled rib roast with a nice big cap. And this is Mad Dog Plutonium, the hottest sauce in the world with 9 million Scoville units. I diluted one drop into a water bottle and only tasted a drop. It was shockingly hot, and honestly, I was terrified. So I proceeded to pour the entire bottle over the roast, accidentally getting some on my wrist, which was a nightmare, then into the dry aged. 30 days later, this thing looked like radioactive material, and I started questioning all of my life decisions. But the inside looked good, so I removed the pellicles. Hvad er det, der sker sådan en dry age der, fordi bliver kødet ikke mukkent, eller hvad? Når det har været ude så lang tid. Seasoned with salt, then seared, which turns out was the equivalent of spraying a can of bear mace all over my kitchen, but the sear was looking good. Now, I'll be honest, you're about to see me completely overreact to the heat at the end here. It was actually fairly mild, but tasted like gas. Mukkent. Altså, jeg ved, hvis jeg lægger min pakke oksekød i køleskabet i over 10 dage, så bliver det fandme klamt. Jamen, hvad er det, der sker i sådan en dry age køleskab? Der er det bare, fordi temperaturen er lav nok, eller er det, fordi der er varmt nok, eller hvad er det, der gør det? Der kommer ikke noget fugt til. Det er bare, hvad forskningen er på dry age køleskab, og så er normalt køleskab, så det ikke bliver mukkent. Alle fiberne trækker sammen, og så giver det mere smag i kødet. Ja, det er jo processen, men hvad er det, der er forskel på køleskabet og så sådan et dry age der? Temperatur og fugtighedskontrol. Ingen fugt, det er ikke muligt at skabe mug. Nå, okay. It's my birthday, and it's Copenhagen Fashion Week, so get ready with me, because today is a big day. Don't get me wrong, I absolutely love my birthday, but being so... Jeg så noget, der var fucking dumt. Kender I hende der, Irina Olsen, der? Det er som, der er postet noget, for nyligt. Det var nemlig i går, jeg så det på stories, så jeg ved ikke, om det er udløbet endnu. Nej, men i hvert fald, jeg så, hun lavede nogle stories omkring Copenhagen Fashion Week.
Fordi hun er sådan... Ja, hun laver sådan noget SoMe, beauty og body og tøjstil, du ved, og alt sådan noget der. Du ved, det er noget, hun går op i, og hun vil gerne være med til Copenhagen Fashion Week. Forståeligt nok, ligesom vil jeg gerne være med til sådan noget gaming event, sådan noget der, hvis I forstår. Men det er hun så, hun måtte ikke blive inviteret til gennem rigtig mange år. Og det er åbenbart fordi, at folk i branchen åbenbart bare føler, hun er en reality-tosse. Og hendes patter åbenbart er for seksuelle, hvilket ikke helt giver mening. Fordi det er sådan, det er bare patter. Men så, fordi til Copenhagen Fashion Week i år, der har de haft fokus på sådan ukrainske blogger og du ved, modeikoner. Og hun er jo sjovt nok fra Ukraine af. Men alligevel har de ikke valgt at så altså, bruge en af de mest relevante sådan influencer og modepersoner i Danmark i forhold til det. Fordi hun er sjovt nok fra Ukraine af. Så det er bare fuck meget til grin, du ved, at sådan, at Copenhagen, altså, det er ligesom, det er jo svaret til at sige, at samtlige firmaer, altså fordi Copenhagen Fashion Week, det er jo en forretning. Det svarer til alle de der firmaer der reklamerer for Pride Month for sådan noget der, men du ved ikke lige sådan, altså hvis der nu sådan faktisk var folk, der ligesom var heteroseksuelle, eller biseksuelle, eller homoseksuelle, eller whatever, at de så stadig sådan blevet afvist, der ikke rigtig sådan, du ved, blevet taget med ind i varmen, du ved, sådan, de prædiker, vi skal støtte Ukraine, og vi skal give dem taletid, sådan noget der, men du ved, de mennesker, der så faktisk er der far, sådan noget der, de får ikke noget taletid-agtigt. Ja, jeg tror, det her, der er vist noget her. Influencer gossip, så kan der godt bruges det lidt i vel. Følger ikke Rina, så ved jeg ikke så meget om hende, men hun er da lige så stor på Insta, som er Chavang følgermæssigt, så hvorfor bliver Rina ikke inviteret til modeugen? Så skal man være på en liste til modeugen, eller hvad? Hvad er det, hun har censureret her? Men køber du for ukrainske designer, så støtter du en hel fødekæde i landet, og du spreder budskab om, at vi kan glemme Ukraine, at vi bærer deres kunst, kultur og os. Det ved jeg ikke, men altså sådan fandme få ukrainske influencers, jeg kender. Du ved, så det giver ikke sådan helt mening, at det er ikke noget, hun bliver inviteret med til. Især når man går så meget op i det. Du ved, der er jo sådan andre influencer og alle mulige andre, som du ved, der har endnu mindre at skulle have sagt end hende, som så bliver inviteret med. Jeg ved, det er sådan, det er sgu lidt spøjst. Jeg skal ikke, om der er noget ellers, man kan finde. Har I set, Lenny, han er blevet anholdt. Han er sgu blevet taget for spirituskørsel. Fuck, hvor er det billigt, bro. Altså, hvordan fanden bliver han... Altså, nok sjovt nok kørt bil, men sådan der stiv, men altså, hvordan fanden... Tjek Lenny, står jo om forklaring. Jeg tror, jeg blokerede ham. Look where you're going. Mellem dig og mig. Det værste er, Abel, han synger faktisk fucking godt. Det er der stadig, når vi kigger på hinanden. Det virker næsten farligt. Blomster, vin og sko. En tur til Paris for to. Jeg kunne give dig alt, hvis du var min pige. Jeg kigger på dig nu og tænker, at vi kunne. Men før vi gør det, er der noget jeg skal sige. Jeg vil meget hellere lege doktor med din søster. Din søster. For hun er sød og køn og render rundt med verdens største bryster. Worster. Ikke så lolly med Kirby Popstar. Hør her. Nu sætter jeg gang. Se her, chat. Her har vi ham. En så magnificent piece of art. This motherfucker right here. Han har lige, man kan godt se, hun har været lidt klemt nede i fryseren. Men det er ikke betydende med, at jeg skal suge sjælen ud af hende. Same height as you. Okay, dude. Det er mig, der står nede ved pizzeriet klokken 5 om morgenen. Jeg skal have med ekstra chili og hvidløg. Og så uden kebab på, men en lille smule kylling. Ja tak. Og så her. Ej, jeg har lige været på træne i dag. Ja ja. One hand guard. Ja tak. I mean, solid is good. We had them in Norway as well, but I haven't tried the half soft, half cream sun lolly stuff. I don't know if it's half cream or half softies, eller hvad fanden det er. But it tastes like there's like real mango in this one. Or something like that. Ja. Med frugtsaft. Jo, vand. Mango juice for koncentrat. Altså, det er stadig bare en solvandsis. Check the new ones. Nå, jordbær. Hvad? Indeholder mælk. Kondensmælk. Olie. Ja, those. Jamen, der er mælk. Hovedingrediensen er vand. Det er, hvad det er. Men så er der kondensmælk. Sukker. Og så er der fucking kokosolie. Chat, ved du hvad? Jeg har lige smagt noget som det her. Den smager vildt bare af apple juice. Totalt mystisk. Vand, sukker, æble og drue. Hvorfor er der druer i en æbleis? Der er jo lige så meget drue i, som der er æble. Det skulle da tæt. Det er sgu lige så meget en drue i, som det er en æbleis. How the fuck, det er så en drue? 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 En drue? En vindrue. Det er sgu da ikke sjovt, mand. Men chat, jeg er ikke bøse. Men puller du op med hende her? Der kan da være, du får en hurtig håndtrol. Genial, ham der. Drue, drue, I can't tell what you're saying. Drue? That one is so good. This
This one, prime sun lolly. Prime sun lolly chat. Det skal vi lige snakke om. Hindbær. Jeg havde en veninde, der godt kunne lide dem. Jeg antog, hun var lidt småpsykopatisk. Cola-isen. Ah. Jordbær. Den er faktisk syg nok. I forhold til sådan en traditionel jordbæris på bøtte, lukker bare bøtten, mand. Så er den faktisk ret nice. Se, hvis vi nu tager sådan noget som guf til jordbær med jordbærsmag. Kan man ikke købe jordbæris herinde? Hvorfor der er is? Jeg ville lidt søge på jordbæris. Hvorfor kommer der så... Der kommer baby... Åh, men de er 56 kroner for en kardedoris, mand. Jeg var da heller ikke på et fortog i fucking 40 grader. Nå, men prøv at se sådan en her, ikke? Den smager jo mindre af jordbær, end den her gør. Fordi jordbær skal ikke... Altså, den smager kunstig jordbær. Når du tænker på jordbær, du ved, sådan i kunstig form. Så, hvordan smager kunstig jordbær? Men det smager kardedoris. Hvordan smager jordbær-sonderlin? Den smager faktisk af jordbær, for den er sådan lidt syrlig i det. Ja. Jordbær. Da vi var i USA med min familie engang, så var det, at min mor, hun skulle bestille nis. Og så er det hun gør, så bestilte hun med chocolate and yorberry. Stod vi lige og lagget lidt. Altså strawberry. Nå ja, ja strawberry. Jamen det er chat. Jordbæris. Appelsinis. Solbær. Æbleis. Kakaois. Jordbæris. Vindrueis. Hindbæris. Fryselis. Så ved man bare, at det er en lorteis. Når den har ikke engang nogen smag, den her. Den hedder bare fryselis. Ja, det skal du sgu da også smage de andre, din fucking idiot, mand. Det bliver sgu da ikke leveret frossen. Okay. Jordberry er fandme en klassiker. True. Jordberry, hun kendte ham, den rødhårede streamer, før dig. Altså, det var tilbage, dengang jeg var 10 år gammel eller sådan noget. Du ved, sådan, jordberry, det giver mening. Så strawberry, den, jeg skal have nogle strawberry. det kunne godt lyde rigtigt. Men jordberry, den er bare sjov. Min mor, hun er sådan sikker på, at dansk, han hedder Danish water. Den føler jeg, den har jeg lavet en gang før også. Oh my god. Det er jo det, du indtager i løbet af en dag. Var det klart. I løbet af en dag? Oh my god. Der er 12 dåsecolaer. Der er 12 pakker frikadeller. Oh my god. Det er jo det, du indtager i løbet af en dag. For helvede, Benjamin. 12 pakker frikadeller på en vagt. Er det klart? I løbet af en dag. Oh my god. Der er 12 dåsecolaer. Der er 12 pakker frikadeller. Okay, inden jeg vil begynde, skal jeg lige se det her. For de folk, som sætter sig ind, hvad der sker i samfundet, eller bare generelt er interesseret, så kan jeg selvfølgelig ikke holde min kæft, så nu vil jeg lige sige noget. Det her all over... Hold din kæft. ...news, og personligt starter jeg selv i 1. G her til om 3 dage. Og jeg er 17 år gammel, så det vil sige, at jeg lige har været over på efterskole, og jeg har både venner, som drikker og ikke drikker til sociale arrangementer. Jeg vil starte med at sige, at jeg lægger ikke skjul på, at jeg søtter op om Liberal Alliance, og jeg blev mærke noget, Alexander Vanopslagh sagde, omkring, at det er sindssygt, at der bliver lavet så mange lovforslag, som omhandler mennesker, der ikke har mulighed for at sige fra. Altså, at de voksne mennesker bestemmer, fjerner ens rettigheder og sådan nogle forskellige ting for unge mennesker, som er under 18, som ikke har mulighed for at stemme. Altså, det er meget normalt, at sådan, folk under 18, du ved, der ikke er stemmepligt, de ikke er myndige endnu. De er ikke lige 100% bestemmer over deres eget liv, fordi at, det skulle lige begrænse, hvor meget hjernen er slået til på de fleste under 18. Nej eller ja. Også for eksempel i forhold til det der med gymnasievalg og sådan noget. Det synes jeg, at nogen har så meget magt, at de kan vælge, hvor jeg må gå på gymnasiet henne og sådan noget. Og sådan, ja, selvfølgelig skal... Man kunne sige, altså hvis de unge mennesker nu viste ansvar, viste, at den frihed, de har, den kan de godt finde ud af at styre, så er det fint nok. Men i og med, at Danmark har en af de højeste alkoholforbrug i Danmark, eller i verden, Danmark har den største alkoholforbrug i Danmark, at Danmark har en af dem, der drikker allermest alkohol i hele verden. Så synes jeg ikke, vi er så gode til at styre den frihed. Men vi klarer det meget godt. Unge mennesker skal ikke blive alkoholikere. Jeg ved også godt, der er mange, der drikker og lalalala. Men det, at man gør, at man fjerner alkoholen fra gymnasierne, gør ikke... Det er da mærke noget at sige meget generaliserende. Ja, ja. Det er meget generaliserende. Så vil festerne blive holdt privat, hvilket vil sige, at man ekskluderer dem, der ikke drikker. Plus, alkoholen forsvinder jo ikke. Altså, dem hash er jo lovligt, men det er der også folk, der gør. Altså, at fjerne alkohol til gymfester. Det betyder bare, at folk de holder... Altså, jeg har været til én gymfest, det var introfesten, og det var nok gymfest til mig. Så skulle jeg ikke bede mere, for det var kæft og lort. Så jeg bare holdt privatfester lige siden. Men så gør man det jo i hemmelighed på en usikker måde. Jeg har altid lært fra mine forældre, at sæt en samtale i gang, sæt det i fokus, snak om tingene, sådan at det imens bliver gjort på en ordentlig måde, fordi det forsvinder ikke, det gør bare problemet værre, fordi man så føler, man ikke kan snakke højt om det. Plus, det var lidt ligesom i de små klasser der, da Jørgen ikke måtte få en flødebolle, fordi der var sukker i. Eller for eksempel med veganer. Jeg har ikke noget imod veganer. Respekt, mand. Det forstår du faktisk nogle gange godt. Jeg kan godt selv finde på at være det. Men respekt, at du vælger at gøre det. Men der er ikke nogen, der skal fortælle mig, hvad jeg skal spise. Men det var faktisk lige lidt irrelevant. Men pointen er bare, enten burde de virkelig fucking sænke alderen for, hvornår man må stemme.
Ellers så skal I lade være med at lave nye regler, og altså tage beslutninger, der går ud over folk, som ikke har mulighed for at sige fra. Det giver absolut ingen mening for mig. Sådan er der mange regler, der er. Og jeg ved godt, Sundhedsstyrelsen, de bygger jo. Man kan simpelthen, så skal man sænke stemmeretten, hvis folk under 18, de ikke må drikke alkohol til gymfester. Deres altså, begrundelser sådan noget på fakta, sådan noget, og det siger jeg jo ikke, at jeg ikke tror på. Men i det mindste, så giver os en fucking chance. Altså, hvad er det næste? Skal vi have mundkurv på? Og jeg vil også sige, at de fleste unge, de spejler sig altså efter deres forældre. Og det er faktisk sådan, at der er mange voksne mennesker i Danmark, der også drikker i hverdagen, lige skal have et lille glas vin. Altså, skal vi også tage det fra jer, eller hvad? Men det er jo voksne mennesker, der kan tage en rationel beslutning. Det gør man nødvendigvis ikke som ung. Og når man er ung, så tager man bare dumme beslutninger. Og man folk lige så meget tænker det igennem, og man ved ikke lige så meget ulemperne. Og man bliver nemmere, kan man sige. Ens hjerne er stadig i udbygning, så der er større chance for, at man bliver afhængig eller vanet den af det. Men jeg synes sgu, vi chiller ret godt, og danske unge, de er sgu også ret nice, og de chiller sgu ret meget, og vi drikker os igennem, og vi kan fandme stoppe på arbejde dagen efter. Altså, der er kræfter med nogle andre, der drikker de fandme en gang i deres liv, og så er de tømmer ind i en uge, men altså, vi står klar fucking skråsikker dagen efter. Så vi er lige så mange voksne, vi kan tage en rationel beslutning. Nej, men de har haft deres chance for ligesom at få deres hjerne udviklet. Altså, en 30-årig person, der tager en ikke-rationel beslutning, og så en 15-årig, der ikke gør det. Den 15-årige hjerne er ikke færdigudviklet, og hvis nu vedkommende siger, hvis en 30-årig vælger at sige, at jeg vil ryge min første cigaret, og en 15-årig siger det, den 15-årige er mere tilbøjelig til at blive afhængig af det end en 30-årig, fordi en 30-årig hjerne er ikke lige så, kan man sige, skrøbelig over for nikotin og vanedannelse af afhængighed og sådan noget der. Som for eksempel en 15-årig er. Har du hørt det med, at man ikke selv kan bestemme, hvilket gym man går på? Det er fuldstændig åndssvagt. Jeg har været med at spille heldig. Jeg spiller det der ikke heldig. Jeg tager også dumme beslutninger. Det er sådan lidt, for eksempel, jeg har aldrig taget snus, jeg har aldrig røget cigaretter, jeg har aldrig prøvet cigaret eller noget som helst. Men det er da ikke fordi, man ikke tænker, okay, en dag, det vil man da gerne lige prøve, bare lige for at se, hvordan det er. Men så gør jeg det måske om et par år, hvor jeg ikke er ung, og hvor det ikke er en del af bylivet. Fordi hvis man bare tænker, når jeg tager i byen hver weekend, og jeg har prøvet min første smøg, jamen jeg kører bare en lille smøg i byen, bare lige for hyggens skyld. Jeg kører lige en cigar til nytår, lige for hyggens skyld, du ved. Sådan. Så begynder jeg bare at blive hverdag i det. Når man er sådan gammel nok til, at du ved, og sådan tænke, okay, nu er der ikke så stor en risiko for, at det bliver et problem for mig. Eller jeg ødelægger mit liv på det. Men Jax, det er bare noget, når man er en af de unge, der bliver ramt af det. Vi får jo vores forældre til at købe det. Ja, ja. Altså, det kommer ikke til at løse noget, det der. Så er man til at snuse på efterskole og stadig afhængig 4 år efter, det er jo det. Og det er bare fordi, man, når man er ung, så er man bare mere tilbøjelig til at blive afhængig af ting. Det er bare nemmere at blive vanedannende, når man er ung. Hvis jeg kunne spole 4 år tilbage, havde jeg aldrig startet med at tage snus. Jamen, det er jo det. Altså, det er det vildt, at alle mennesker siger. Til skogamling, perfect henvisning. Ja, jeg startede også med at gamble som 14-15-årig. Det er jo fuldstændig latterligt, det har været muligt. Jeg lavede en sponsorat på gambling, da jeg var 14. Altså, hvor fuck det ikke lige. Så fik jeg bedre, hvis de forskellige gymnasier solgte klippekort, og man ikke kan købe sin alkohol på andre måder, end bruge dem. Jo, der er flere der stadig, der får det at blive lamme, men tror, det vil være. Går det så galt til sådan nogle fredags? Altså, jeg føler, en fredagscafé, der får man lige et par øl, og så er det hjemme eller sådan noget der. Føler det ikke, det går så galt til sådan nogle gymnasieting. Det er så fucking dumt, men det er også værd at kvitte. Jamen det er det. Det er fordi ens krop vender sig til det. Prøv at snuse cigaret, og synes det smager røv, så bliver den ikke en afhængighed herfra. Nej, tak. Det burde de også gøre. Altså, der var på et tidspunkt, det gør. Chat, real story. Jeg har kysset med en pige på et tidspunkt. Jeg synes faktisk, hun var faktisk mega nice noget der. Men fuck. Hun stank af cigaretter. Og jeg ved, jeg har kysset med flere piger. Ikke godt nok ikke samtidig, men jeg har kysset med et par piger, som har så røget, ikke også? Jeg svager, jeg ved ikke, om det var blanding af, hun har dårlig ånd, og så det bare var nogle rigtig klamme cigaretter. Men fuck, man stinker af det lort. Kæmpe, altså man virkelig går fra en god 8 til en solid 4 der. Altså, det er virkelig sådan, føj. Sådan, jeg kan acceptere, hvis det er snus eller sådan noget der. Jeg synes bare, smøg det. Altså, det er fucking nasty. Du kan få fucking snus, der bare dufter mint og whatever. Så det er sådan fint nok, du ved. Sådan, det kan lige gå, du ved. Det er dit eget tandkød, du fucker op. Det er dig, der kommer til at ligne en hjemløs ind i munden, når du er 60. Det er fint nok. Men de stinker ikke lige så meget.